Ej, Malle, hvad er det for en stor ballon, du puster op? Igen. Må du love at hente en ballon til mig? Åh, ja. Jeg skal simpelthen... Har I egentlig set, om julemanden har været der? Er det ikke et stykke tid siden? Han har været her! Ej, det er løgn! Og der er noget hår i! Hvad er det? Legetøj! Ej! Se! Hvad er det? Hvad er det? En lille engle! Åh, har du fået en engle? Ej, hvor er han sød. Må jeg se, Malle? Skal I prøve at åbne den? Yeah. Ej, der kommer altså en sød nisse i det her hus, hva'? Eller en julemand. Eller en julemand. Hvad er I heldig? Han kommer bare på dig med julesokkerne lige pludselig. Åh, den kan lyse. Ej, er det rigtigt? Hold da op. Kan I sige tak til nissen? Tak. Eller julemanden. Vi må hellere snart stille småkager til julemanden. Kan lyse? Ej, vend englen om. Ej, må jeg se den. Stil den på bordet, skat. Ej, prøv at se, Malle. Hvor er det magisk. Ej, hvor er den fin. Jeg sælger den inden for mit værelse. Ja, hvor er den fin, Sofia. Malle, skal du ikke se din engel, den lyser? Jeg skulle du ikke sluge den ballon der? Ja. Oha! Hvorfor flyver den ballon altid efter mig? Malle! Hvorfor flyver den altid efter mig? Fordi den godt kan lide dig. Nå, det var sødt, at næsen var, eller julemanden lige at komme forbi. Han kommer hele tiden, når I ikke ser det, hva'? Sofia, hun bliver så glad, når næsen er der. Sofia vil gå helt amok. Ja. Ej, nu skal den ballon altså ikke komme efter mig igen. Ja, ja. Nej. Hvad ser den, din enge? Ej, hvor lyser den flot. Ej, din lyser da meget. Ej, må lige se. Det er flot. Ej, glimmer. Den der ballon, Malle, den er jo fuldstændig vild med mig. Bare stil den, så kan jeg bedre optage det. Så fint. Hvem er to engler? Ja, de er så fine. Thomas, vil du lige gå ud i kassen, hvor der er vitaminpiller og tage en ballon til Sofia? Ja. Hun vil gerne lege den samme leg som Amalie. Ja. Ved du hvad? Nadia, jeg kan gøre det her i hovedet på Brian. Gør Nadia det i hovedet på Brian? Nej. Nå, når hun laver de der prank med Brian, ja. Hvorfor er det, han bobbeler mig i hovedet? Ah, det er min. Og bare så, kan I slippe nu? Kan I slippe nu? Nu gør, det kan du gøre. Kan I slippe nu? Ej, hold den her. Okay. Ej, de kommer efter mig hver gang, de ballonger, det er alt så Malle. Malle, prøv at slippe den, så skal du se, så kommer den efter mig. De kommer altså efter mig. Sofia. Åh, oh, ja. Hvor vil du hjælpe mig? Ja, det er det. Jeg kan ikke. Og så giver jeg slippe den. Ej, altså den ballon, Malle. Åh ja, åh ja, åh ja. Skøre balloner. Se det her. Ja. Ej, Malle, du må ikke sluge luften. Du kan godt, Sofia.
Ja, bare hold på den ind imellem, så holder du på luften. Er det rigtigt? Det var en prutballon. Åh, det er svært. Skal jeg hjælpe dig? Tænk, at de kan få så meget glæde ud af balloner, hva'? Den er efter mig hele tiden. Og det er det, der er meningen. Det her kan man ikke. Ja! Jeg kommer ind i ben. Det skal jeg med i hjælp. Okay. Ej, Malle. Nå, skal jeg hjælpe dig? Nej, du skal hjælpe mig nu. Hvad skal du hjælpe mig? Den er helt savlet til, den. Men du skal lade den lige så far. Så. Det er sjovt, ikke? Så kan vores fans bare vende til nytår. Der køber vi mange knaldperler og krudt og balloner. Og så skal krudtsager og bordbomber. Amalie og Sofia har faktisk lært at hive bordbomber. Sidste år lærte de det. Bare de små bordbomber, ikke? Var det ikke også sjovt med bordbomberne sidste år? Til nytår? Nej, det er sådan her, ja. Nu vil jeg prøve. Ja, okay. Hør du? Jeg tør godt. Så prøv. Nej, Malle, pas lige på med ballonen, ikke? Nå, nu siger jeg lige hej hej. Hej.